Jeg vil bare lige gøre opmærksom på her inden min fremlæggelse, at Ung Kræft kun havde tidligere eller kræftramte frivillige med ind i teltet, og derfor ikke eksperter eller folk, som decideret arbejder for Ung Kræft. Altså, jeg arbejder jo ikke for Ung Kræft, jeg er bare frivillig. Hun kunne derfor kun svare på de personlige dele af spørgsmålene, og jeg har derfor også været nødt til at gribe min fremlæggelse lidt anderledes end, da der ikke var så meget at kigge kritisk på. Ung Kræft er en organisation for kræftramte unge mellem 15 og 39 år. Deres vision er at få unge kræftramte til ikke at føle sig alene. Ung Kræft er en organisation under Kræftens Bekæmpelse. Man skal lære at kende sig selv på en måde. Det er det, jeg fandt på deres hjemmeside. Mission. Ung Kræft støtter, oplyser og inspirerer unge kræftramte 15-39-årige og øger kendskabet til unge kræftramtes særlige situation og behov. Jeg er jo på de sociale medier, især på Instagram, og de deler også rigtig mange andre. For eksempel hvis jeg har sagt noget på min egen Instagram, så deler de også mine budskaber og videre. Og synes jeg er en rigtig, rigtig god måde. Mange unge er jo på Instagram, og det er jo sådan, jeg tror, det er den bedste mulige måde at kunne komme ud med budskaber på. Det er at vise, at vi er her. Netop komme ud med det på de sociale medier. Og komme ud med de her kampagner, så spørg mig dog, for eksempel. Det er det der med, at vi skal ikke være bange for at snakke om det. Vi har oprettet noget, det er det, jeg er en del af, noget der hedder Fortællerkorpset. Det er, så vi er ude og snakke om det på ungdomsskoler. Og i tale sætte, hvordan det er at være syg, for at ikke både dem, der bliver syge ved det, men også vennerne, så de bliver får nogle redskaber til, hvordan er man faktisk som ven for en syg, i stedet for bare at skyde dem væk. Men hvor mange unge får egentlig kræft? Ung Kræfts målgruppe, altså 15-39 år. Ja, i denne målgruppe er der ca. 1400 unge, der får konstateret kræft hvert år. Det svarer til 3-4 om dagen. Andre steder, der definerer man ung som 15-29-årig, og i denne målgruppe er det ca. 500, der får konstateret kræft hvert år. Altså, der er jo normale sundhedsråd. I bund og grund så handler det bare om, at vi lever efter sundhedsmæssige råd. Vi skal bevæge os, vi skal ikke ryge, vi skal spise efter kostpyramiden. Jeg er ikke en professionel for det, så det vil jeg ikke. Jeg vil ikke stå og råde alt muligt. I det hele taget så snakker rigtig mange om det der med, at det er svært, når man er ung, fordi at man faktisk føler, at man står alene. Nogle af dem er jo blevet raske. Faktisk så føler man sig ikke rask. Fordi at kroppen har taget så meget skade, for eksempel rigtig mange behandlinger. Men alle ens omgangskreds tror jo bare, at man er blevet den gamle tilbage, og det er man bare ikke. Og det er sådan noget, jeg synes, der gør indtryk, og det synes jeg er enormt vigtigt, at det kommer ud. Så dem omkring en ved faktisk godt ved, at jeg er ikke den gamle. Altså, jeg er gået igennem en hulens masse, så selvfølgelig har jeg ændret mig. Er der nogle behandlinger, som du ved, at man kan få i udlandet, som du synes, der burde som være i Danmark? Behandlinger? Ja, altså enten fordi de er ulovlige i Danmark, eller man bare ikke kan få dem i Danmark. Nej, jeg kender godt nogen. Okay. Det er ikke noget, jeg vil forholde mig til. Ja. Okay. Ja. Mange tak for det. Selv tak. En af de behandlinger, jeg har fundet af, at nogle danskere er villige til at betale og flyve for, er den operation, der bliver kaldt NanoKnife. Den har blandt andet Bent Jensen valgte at forlade, og det kostede ham over 240.000 kroner. Operationen blev lavet i Kina, og er et alternativ til gængsoperationen. I stedet fører lægerne elektroder ind i kroppen og placerer den rundt om kræftknuden. Derefter sender man elektriske strømstød med høj spænding af millisekunders varighed ud imellem nålene. Ud fra hvad jeg kunne læse mig til, er der flere læger, der mener, at vi burde være mere eksperimenterende i vores behandlinger i Danmark, da man i Tyskland, Kina og andre lande kan se, at behandlinger virker, men vi stadig ikke bruger dem i Danmark. Jeg har læst flere artikler om folk, der er blevet kaldt uhelbredelige af danske læger, men er kommet til udlandet og er blevet helbredt. Jeg tænker personligt, at der nok er en grund til, at vi ikke har de behandlinger, som vi har valgt fra, og jeg ved også en del læger er skeptiske omkring mange af de udlandske behandlinger. Men måske skulle man genoverveje nogle af dem og kigge på, om der er lavet nyere, sundere og bedre måder, så man kan helbrede så mange som muligt.